I denne video skal vi fjerne dubletter i Excel, og det gør vi på to måder. Den ene, det er den helt klassiske fjern dublet metode, og den anden, det er med en lidt speciel funktion, der hedder entydig. Det kommer vi til senere, men lad os gå i gang med den første metode her. Jeg har markeret, hvad der i hvert fald potentielt kan være dubletter i det her datasæt. Og hvorfor jeg siger potentielt kan være, det kommer jeg til lige om et øjeblik. Men det første, du skal gøre, det er at markere en celle i datasættet. Så skal du gå op i datafanen og trykke på fjern dubletter. Den ser sådan her ud, den knap. Klik her, og så ser den boks, der kommer frem sådan her ud. Og der er en del af vores medlemmer, der spørger mig ind til den her fjern dubletter boks. Og det er der god grund til, det kan jeg godt forstå, den kan være lidt svær at forholde sig til. Så før vi dykker ned i det, så lad os lige kigge på, hvad jeg egentlig mente med, at noget potentielt kunne være en dublet. Her har vi et lille datasæt med Peter, Sara og Peter, og vi kan selvfølgelig hurtigt se, at Peter og Peter, det er jo dubletter. Så lad os fjerne en af dem. Det er i hvert fald det, der sker, hvis du fjerner dubletter. Hvis du kun kigger på det her lille datasæt, altså kolonne A, så fjerner du den ene Peter, og det er den fra bunden af, fordi at det er altid fra bunden af, værdier bliver fjernet, når man bruger fjern dubletter. Men hvis vi lige åbner øjnene lidt mere og kigger på den anden kolonne, så kan vi se, at Peter og Peter har to forskellige efternavne. Og så er det jo nok ikke den samme person, vel? Og så er det jo faktisk egentlig slet ikke dubletter. Og det betyder altså, at om noget er en dublet eller ej, det afhænger af, hvor mange kolonner vi kigger på. For det er ikke sikkert, at det, der ligner en dublet, hvis man kigger på en kolonne, rent faktisk er en dublet. Så når vi kigger på det her, så er det faktisk lige præcis det, vi styrer her. Her der styrer vi, hvor mange kolonner vi kigger på, når Excel skal vurdere, om noget er en dublet eller ej. Så det vil sige, at hvis jeg fjerner markeringen af alle her og bare sætter et hak i fornavn, så kigger Excel kun på fornavnskolonnen, når den skal vurdere, om noget er en dublet eller ej. Og ligesom i det eksempel, jeg viste lige før, så betyder det, at der nok vil være flere dubletter, end der måske egentlig er. I hvert fald, end der er, hvis vi sætter hak i dem alle sammen. For i det her tilfælde kan vi jo se, at der er rigtig mange, der hedder Peter. Jeg har markeret nogle af dubletterne, eller i hvert fald potentielle dubletter her. Og der er rigtig mange, der hedder Peter i datasættet. Og alle de rækker, hvor der står Peter, altså alt fra række, altså det vil sige række 4, 7, 9 og 13, ikke den første, de vil blive slettet. De rækker med data vil blive slettet fuldstændig, hvis jeg trykker på OK lige nu. Lad os prøve det. Vi kan jo egentlig godt blive enige om, når vi kiggede på de andre kolonner, at det var jo ikke rigtige dubletter det her. Det var jo bare andre, der hed Peter tilfældigvis. Så lad os lige fortryde den og komme tilbage til datasættet en gang til og trykke på fjern dubletter. Hvis vi i stedet for sætter et hak i fornavn og efternavn, så betyder det, at vi kigger lidt mere dybdegående på, om det egentlig er en dublet eller ej. Og det er altså fornavn og efternavn, der tilsammen afgør, om du er en dublet. Så her har vi Peter Bundgaard og Peter Bundgaard og Peter Bundgaard. Vi har også Peter og Peter her. Hvis vi sætter hak i de her to og trykker på OK, så vil der være nogen tilbage. Hvis vi lige trykker her, så kan vi se, at de tilfælde, hvor at efternavnene er forskellige, de bliver tilbage. Så det vil sige, at vi har mange flere, der hedder Peter nu, end vi havde lige før, da vi fjernede dubletter på den anden metode. Og mere korrekt, i hvert fald i det her tilfælde, vil det være at sætte hak i dem alle sammen. Så er vi i hvert fald sikre på, at der er tale om den samme person. Det vil sige, at der er mere data på den samme person. En masse data, som der ikke skal være. For eksempel lige her i række 7 og række 9, kan vi se, at Peter Bundgaard optræder to gange, og det er præcis den samme person. Samme fornavn, samme efternavn, samme fødselsdato og samme løntrin. Så hvis vi trykker på OK nu, så vil Peter Bundgaard her i række 9 blive fjernet, men alle de andre Peter og Peter Bundgaard i øvrigt vil være tilbage. I det her tilfælde kan vi se, at der er rent faktisk to, der hedder Peter Bundgaard. De har forskellige fødselsdatoer, så er det nok ikke den samme person. Før vi hopper videre til den lidt anderledes metode at gøre det på, som faktisk er automatisk, så hvis du kunne lide videoen indtil videre, så håber jeg meget, at du vil abonnere på kanalen. Det gør du ved at trykke på knappen nedenunder. Tak skal du have. Okay, så den næste metode, den er lidt speciel, for det er nemlig en array-funktion, vi skal bruge til det, eller i hvert fald en dynamic array-funktion, som er relativt ny i Excel. Den hedder entydige, sådan her. Og jeg har ikke tænkt mig at forklare hele funktionen her, for det er en hel video for sig selv. Men i den her kontekst, der bruger man den simpelthen til at lave en ny liste herover ved siden af, som er en kopi af den oprindelige liste, vi har her, men hvor at dubletterne er blevet fjernet. Og på den måde, så bibeholder du dit oprindelige datasæt,
Og fordi det er en funktion, så gør den det hele tiden. Så det vil sige, når dataen over til venstre ændrer sig, for eksempel ved at du tilføjer mere data, så vil den blive ved med at fjerne dubletter fra det dataset, der kommer til at være over til højre. Så lad os lige prøve at gøre det en gang. Det kan vi gøre sådan her for eksempel. Her markerer jeg alle kolonnerne. Slut parentes, tryk på enter. Og så har vi en lille kopi af datasættet herover. Men der er en forskel, og det er, som jeg sagde før, at for det første så er fødselsdatoen lidt sjov, fordi den ikke er formateret. Det kan blive ændret ganske nemt sådan her. Duts. Men forskellen her er, at dubletterne er blevet fjernet, men ikke alle dubletter. Hvad er det egentlig for nogle dubletter, der er blevet fjernet her? Lad os lige prøve at kigge på det. Fordi vi kan se, at der er stadig en masse, der hedder Peter her. Og nogle af dem har endda det samme efternavn. Peter Bundgaard. Så har vi ikke flere af dem. Men der er faktisk fjernet en. Fordi herover var der en dublet her, hvor alle kolonnerne var identiske med det, der står i række 7. Og den person er altså blevet fjernet. Eller den række er blevet fjernet heroverfra. Her har vi Peter Bundgaard her. Men her i række 9, der har vi ikke Peter Bundgaard, fordi han er blevet fjernet. Og det er fordi, at de kolonner, du angiver, når du skriver funktionen ind her, A til D, det er alle kolonnerne. Det er det samme som at sætte et flueben i alle dem her. Hvis du kun havde angivet en kolonne, for eksempel kolonne A, sådan her, så kan du se to forskelle. Den ene forskel, det er, at det svarer til, at du kun havde sat et flueben i fornavnet med den oprindelige fjern dubletter-metode. Men det betyder også, at det kun er den kolonne, der bliver returneret. Og det vil sige, at alle Peterne nu her er fjernet. Der er meget data, der er fjernet her, fordi alle Peterne nu er væk. Hvis vi sætter en kolonne mere på, kolonne A til B, så vil vi se, at der vil være flere Peter. Men de vil alle sammen have et forskelligt efternavn. Dem, der havde det samme fornavn og efternavn, de er blevet fjernet herfra. Hvis vi udvider den igen, sådan her, så begynder vi at have den her snævre vurdering af, hvad en dubletværdi egentlig er. Og i det her tilfælde vil det så være folk, der har det samme fornavn, samme efternavn og samme fødselsdato. Det er en smart måde automatisk at fjerne dubletter på, sådan så det bliver gjort passivt hele tiden. Og den her entydige funktion, den kan meget mere, og det er en super særlig funktion, der har mange anvendelsesområder, og du kan lære meget mere om den i den video, der er heroppe. Men der findes faktisk også andre måder, hvorpå du kan fjerne, eller i hvert fald identificere dubletter på, og dem kan du lære meget mere om i denne her video. Tak fordi du så med. Vi ses.